Så vil jeg da starte med at sige tak, fordi du giver dig lidt tid til os. Det er jo sådan lidt særligt, synes jeg faktisk, at komme herop. Altså, okay. Jamen, altså udsigten herude er jo fantastisk. Det er rigtigt. Altså. Det er fantastisk sted. Ja. Og vi er jo egentlig kommet her, fordi at, du synger på sidste vers, når det gælder din gerning som sognepræst herop. Ja. Hvordan er det? Jamen, det er jo ligesom alle andre, der går pension. Det er jo underligt. Ja. Ikke? På den ene side glæder jeg mig til at få fri weekenderne og... Gør du det? Kunne slappe af og sådan. Ja, det gør jeg. På den anden side, så kommer jeg jo til at savne en hel masse. Okay. Hvor længe er det, du har været sognepræst her? Næsten 34 år. 34 år? Ja, ja. Altså, det er også en rum tid. Det er meget længe, ja. Hvordan er det egentlig at være sognepræst i en lille by som Ramløse? Skal vi lige huske, jeg er jo både i Ramløse og Annisse. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Og jamen, hvordan er det? Jeg har jo synes, det har været pragtfuldt. Det er nogle utrolige levende lokalmiljøer. Altså, der sker så meget. Det har jeg opdaget. Og det er dejligt at være en del af. Ja. Ja. Altså, det er vel også sådan lidt, tænker jeg, når man er sognepræst heroppe. Altså, fordi det er jo en dejlig, flot og gammel kirke, man har her. Altså, hvor meget arbejde ligger der i det for den næste sognepræst, der kommer? Altså, hvad skal han forvente, eller hun? Det er jo, præstejobbet er et meget frit job på den måde. Selvfølgelig har man en hel masse, man skal. Men udover det, så kan man jo selv engagere sig i det, man vil, eller udbygge det, man vil, og sådan noget. Og den nye præst skal jo tegne sin egen nye profil og få sin egen måde at være på i lokalsamfundet. Så du kommer ikke med en lille drejebog? Nej. Det må man. Det kommer an på, hvem man er. Okay. Ja, altså, nu har du været her i 34 år. Altså, kan du huske, da du startede heroppe? Som sognepræst? Ja, altså det kan jeg godt. Hvordan var det at træde ind som ny præst i sognet her? Jamen, jeg blev vel modtaget, og ja, begge steder, både Annisse og Ramløse, det må jeg sige. Men det var meget, der var ikke mange, der kom i kirke dengang, det var der ikke. Og det var der ikke? Nej. Okay. Jeg gætter på, at det ikke er blevet meget bedre. Nej, det er i hvert fald blevet noget bedre. Og det er det trods alt? Ja. Okay. Ja, ja. Okay, ja, fordi det er jo sådan lidt det der med, at man altså... Folk har vendt sig af med måske i virkeligheden i mange, især måske inde i København og forstederne. Ja, det. Og tage den ugenlige tur i kirken. Ja, altså. Det er mange, mange år siden, de vendte sig af med det. Okay, det er jo lidt synd, ikke? Altså selvom vi synes, vi har flot kirkegang her, så er det jo en millibrøkdel af befolkningen i Sognedæk, der går i kirke. Ja, altså det må man bare gennem til. Ja, sådan er det. Hvad gør man så, når flokken ikke vil komme til dig? De kommer jo på den måde, at der er meget stor tilslutning til dåb og konfirmationer og bryllup og begravelser og sådan noget. Ikke? Jo. Det er der, man spiller en rolle. Ja, det gælder jeg på. Og så er der den der gruppe på, ja, hvad er det her Ramløsen, 40-50 stykker hver søndag, ikke? Og 30 ned i Annisse. Ja. Okay. Okay, som så, kommer. Yes, som du er på fornavn med, eller? Jo, det er med mange. Okay. Ja, fordi altså, nu var jeg var faktisk nede i Ramløsehallen her for et par dage siden, og snakkede med en af de tovholdere, der arbejder på skævende stemme der. Ja. Og du er jo kendt navn alle steder, stort set her i byen. Jo. Ja, men jeg har også været her i mange år. Ja, det hjælper lidt på det selvfølgelig, ikke? Ja. Jeg har jo den specielle rolle, at jeg laver vores lokalblad. Ja. Ramløseguiden. Altså, det er jo et flot magasin. På den måde har jeg jo selvfølgelig kontakt til utrolig mange hele tiden. Fordi, hvordan kom du ind i det? Jamen, vi har på en eller anden måde altid lavet blad, der hvor jeg har været. Og da jeg så kom, så var der et lille, meget, meget, meget kedeligt kirkeblad. Okay. Og så var der et skoleblad, og så var der et idrætsforeningsblad. Ah, okay. Og så begyndte vi at holde møder om, det ikke var smart at slå dem sammen, ikke? Ja. Mange lange, indviklede møder, hvor jeg mange betænkeligheder. Men det gjorde vi så, og det er jo så kørt i, ja, hvad er det, 32 år nu, ikke? Ja, det altså, i dag er det med glittet papir og farvebilleder og det hele. Okay, ja. Og jeg ser også, at som du selv siger, altså skolen skriver trofast, og det gør de også over i Ramløsehallen. Der er mange, der bidrager i hvert fald. Ja. Det er, altså vores maksimum sidetal, det er 84. Mere kan det ikke være. Okay. Og det når vi tit op på. Det er jo altså, voldsomt. Så, og I kommer i hver anden måned, ikke? Hver anden måned. Men det er jo voldsomt meget også. Voldsomt meget. Det er. Og så bliver det distribueret rundt, eller hvordan? Så bliver det delt ud til alle gratis, ikke? Og bliver lagt i kirken og hallen og skolen. Og, ja. Det er en sjov gerning at tage sig med oveni. Ja. I den der. Ja. Hvordan finder du tid til? For du laver jo også musik. Ja. Men altså, jeg finder tid. Jeg vil også sige, at det presser hårdt. De her sådan cirka 10 dage hver anden måned, hvor jeg sidder
med det. Men jeg synes jo, det er sjovt. Ellers så gjorde man det ikke. Sidst jeg ringede til dig, der var du inde i et studie. Nå ja, men det er sammen med de andre altså kirkemusikerne her. Ah. Har vi indspillet en CD. Okay. Simpelthen. Ja. Som så bliver udgivet? Ja, den kommer her i løbet af en måneds tid. Okay. Ja. Har du altid spillet jazz? Nej, ikke altid, men altså, ja, jeg boede i kollektiv en gang, og der spillede jeg sådan guitar og alle mulige folkmusik og hvad hedder sådan noget, ikke? Ja. Men så skulle vi lave jazzorkester, så var vi to, der spillede guitar, så tabte jeg løgtrætningen, så jeg kom til at spille bas, så det startede det way back. Men det har jeg ikke fortrudt. Nej, nu har du også gjort det mange år, hva'? Ja, det har jeg, ja. Altså, hvornår er det, du går på pension? Det er 1. juni formelt, ikke? Okay. Ja. Okay, og så er det bare helt slut? Ja. Kommer du til at, blive boende heroppe? Jamen, jeg er flyttet, og jeg bor lige 200 meter nede i vejen derovre. Nå. Og det har jeg været boet de sidste halve år. Okay. Så, ja. Så hvis I præsteboligen, der står til? Den er helt tom. Hold da fedt. Bortset fra her, kontoret. Ja. Er det så den nye, altså når man flytter ind til den kommende præst, er der så bopælspligt derovre? Ja, ja. Nå. Man skal bo her. Okay, okay. Ja, ja. Okay. Hvorfor skal det være Ramløs og ikke i Annis? Jamen, fordi præstegården har altid ligget her. Okay, ja. Og Annis har været sådan... Ja, en lille tårn ved siden af. Okay, ja. Ja. Ja, det er heller ikke så stort. Vel? Nej, men nu er det jo, altså, nu er det jo lige i dag, kan man sige. Ikke? Ja, nu er der Annis Nord, hører vel også med? Ja, ja, præcis. Okay, ja. Altså, Ramløs er lidt større. Okay, ja. Men det er, vi har fået slået menighedsrådene sammen, og tingene kører på den måde. Helt uproblematisk. Okay. Altså, ja. Hvis du skal, og det ved jeg godt er svært, men hvis du skal sådan opsummere dine 32 år som sognepræst heroppe i Ramløs, altså, hvad er din og Annis. Eller øje, ja, det må du altså huske, det er, fordi vi er i Ramløs. Ja, det godt. Ja, ja. Hvordan har din tid sådan været, hvis du skal sætte et ord på det? Altså, det er jo et kæmpe privilegium at møde så mange mennesker. Okay. I så forskellige situationer, ikke? Som det er alt fra glæde og forventninger, og så selvfølgelig også sorg, ikke? Jo. Altså, komme ind i alle de der hjem. Det må være... Og det er jo... Altså, jeg vil sige det på den måde, at alle mennesker er jo unikke. Alle familier er helt specielle. Ja, det kan jeg og så tror de inde ved siden af, der er det bare far, mor og børn, ligesom en eller anden tegneserie, ikke? Men de er jo alle sammen specielle med alle mulige, ja, underligheder og ja, sorte for og mærkelige konflikter. Og det er jo det er fantastisk at blive en del af. Du har jo også en helt særlig rolle i det her spil, ikke? Også fordi du jo netop er... Altså, du ser dem, når de bliver døbt, og når de bliver konfirmeret, og bliver gift. Altså, du følger jo faktisk hele livet. Hov, nu ringer min telefon, det må du undskylde. Fordi for mig så er det sådan, at være sognepræst er sådan lidt en svært definerbar stilling. Fordi jeg ved egentlig ikke... Okay. Ja, det er det også. Fordi at, altså, jeg ser jer faktisk kun, når der er de her højtideligheder. Ja, ja, ja. Og så er I sådan lidt usynlige for mig resten af året. Ja, ja, ja. Altså, men hvis man ikke lige laver en barnedåb, eller ikke lige har søndagsgudstjeneste, hvad er det så, man gør? Så er man konfirmand, og så skriver man taler, og så snakker man med folk, der har det dårligt, ikke? Eller så alt muligt. Er det noget, du gør meget til det med? At... Nej. Nej, okay. Nej, der er nogle af mine kolleger, der gør det mere, ved jeg. Men altså, jeg snakker med nogen hver uge, altså på en eller anden måde, ikke? Jo. Ja. Så er du rundt på plejehjem også og sådan noget? Nej, vi har en fast turnus, hvor vi tager ind på Helsinggården ind i, og har andagter og sådan noget. Ikke? Jeg er selvfølgelig også en gang mellem ind og snakke med nogle lande. Men, okay. Men ikke sådan fast, nej? Nej. Nej. Okay. Hvordan føler du, ligesom nu sagde du, at der er flere, der kommer i kirke i dag, end der var, da du startede ud? Mm. Hvad er årsagen til det, tror du? Altså, det er ikke mine geniale prædikner eller måde at være på det. Nej, det er først og fremmest, at vi har, nogle fantastiske musikere. Altså, mine organister, mine kirksanger, de spiller på alt muligt. Okay. Og så spiller jeg kontrabas. Og det der med at forny alle gudstjenesterne med rytmisk musik og sådan noget, det har virkelig trukket folk til. Det synes de er en god idé. Skal kæde og højlove høre
sin fredshilsen kærligt og selv. Hvad fik dig til at blive præst? Fordi du sagde, at du boede kollektiv og spillede guitar. Ja, men det ved jeg ikke. Det kan man jo godt efterrationalisere og sige, at man altid har interesseret sig for sådan noget. Men altså, i virkeligheden er det lidt tilfældigt. Var det det? Ja, det tror jeg. Det var en stor beslutning. Ja, men jeg gik rundt og anede ikke, om jeg skulle læse matematik, fysik. Det havde jeg været optaget af. Eller om jeg skulle læse litteraturvidenskab. Eller... Og så ligesom da ansøgningsfristen nærmede sig, ikke? Så var det lige der, jeg overvejede teologi. Og så blev det det. Okay. Altså det er i virkeligheden historien, ja. Ikke? Og så bliver jeg selvfølgelig begejstret for det efterhånden, ikke? Jo, ellers er du nok ikke blevet her i 32 år. Nej. Okay, så det var faktisk, altså du var sådan lidt, var du meget troende dengang? Eller? Nej, ikke specielt. Okay. Jeg har altid haft det, sådan lidt. Ja. Men jeg dyrkede ikke, da jeg var ung. Okay. Ikke sådan specielt. Nej. Er du vokset op i et troende hjem? Nej. Heller ikke? Nej. Okay. Så det er kommet med tiden? Ja, det er kommet. Mm. Hold da ferie. Mm-hmm. Altså i dag, hvordan vil du definere din egen tro på Gud i dag? Det er to spørgsmål, jeg ved det godt. Jamen, det ved jeg ikke, hvad skal jeg sige. Jeg er overbevist om, at der er mere mellem himmel og jord, og jeg er meget fascineret af Jesus og sådan noget. Ikke? Jo. Men jeg har ikke nogen færdige skema, jeg vil sætte den i, eller sige, okay. Det er det her, jeg tror på. Det er jeg heldigvis rodet af rundt med stadigvæk. Men er det så dejligt med Danmark? Fordi, altså, havde jeg snakket med en italiensk præst eller noget, ikke? Ja. Altså en katolsk præst, min egen far er Spanier, altså så havde jeg fået et helt andet svar. Ja. Altså, det er meget mere fundamentalistisk, ikke? Ja, det kan du også sagtens finde her. Det kan man selvfølgelig, ikke? Altså, det er jo meget afhængigt af, hvem man er som person. Mm. Har du haft perioder, hvor du har kæmpet med din egen tro, eller... Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, der er der altid en eller anden tvivl, der lurer et eller andet sted. Ikke? Men det er ikke noget, jeg ligger søvnløs over, vil jeg sige. Okay. Ja, fordi der er jo den klassiske, det der med, at hvis man bliver udsat for en katastrofe eller nogle andre ting, så kan det jo virkelig rykke på noget, ikke? Altså, på ens egen tro. Altså, jeg er sådan meget agnostisk, ikke? Altså, jeg kunne sagtens forestille mig, at der er noget. Ja. Der våger over, så der er noget efter vi dør, men jeg tager simpelthen ikke at komme med et bud. Nej, det gør jeg heller ikke. Da jeg blev ansat i sin tid, så der, kan jeg huske, de spurgte mig, om jeg ville vie homoseksuelle. Ja. Og så sagde jeg ja. Og hvis de ville have en præst, der var moralsk, så skulle de finde en anden. Altså, det er slet ikke mig. Okay. Det der med, at sådan, at kunne være farvet på noget. Det har jo været hot topic, kan man sige, det her med vielse af homoseksuelle. Ja. Har du viet homoseksuelle? Ja. Okay. Og det er vel den samme måde, det foregår på? Fuldstændig. Så ser man så stadigvæk kysbroen? Det kan man ikke. Jo, for det kan man godt lave lidt grib med, ikke? Så det kan man godt. Hvordan kan det være, du har den indstilling? Med hvad? Med at vie
homoseksuel? Fordi der er jo andre præster, de er jo helt overbeviste. Ja, men langt de fleste i dag gør det jo. Okay. Det er kun højrefløjen, der siger, det ved de ikke, ikke? Jo, jo. Ja. Er der sket en stor bevægelse i den tid, du startede som præst, og til i dag, når man ser på, hvor åbne og villige I er til andre ting? Ja, ja, det er det da. Da jeg kom, var det ikke, der var det bestemt, altså der måtte man jo slet ikke vie homoseksuelle, der måtte man velsigne, ikke? Men man måtte ikke vie dem, altså det kom jo senere. Ja. Og så er det sådan langsomt bevæget sig. Ja, så der kom kvindelige præster også. Var der også det for 34 år siden? Ja, det var der. De første kvindelige præster kom i 48. Okay. Og i dag er det jo hovedparten, langt hovedparten af dem, der læser teologi, er jo kvinder. Det er blevet et rigtigt kvindefag. Ja, det må man sige. Ja. Det må man sige. Så. Det er sjovt, sådan som det her skiftet var. Ja. Altså, kirken har vel også fornyet sig, ikke? Det har den. Altså. Og man kan også sige, at i gamle dage, der var Gud en mand, ikke? Sådan en streng, retfærdig far, der uddelte straf og belønning. I dag er det jo en omsorgsfuld mor. Altså, ja, det er rigtigt. Gud har også, der også skiftet lidt gudsbillet, ikke? I samme moment, som vi har fået kvindelige præster. Han kan godt være lidt svær at lure, ikke? Altså, fordi det gamle testamente, der er det jo... Puha, der ryger man jo nærmest ud som salgstøtte med tidevandet. Ja, ja, men altså, det er bare en smart måde at sige det på, men Gud har på en eller anden måde også selvfølgelig skiftet. Han har skiftet gennem hele historien. Okay. Altså, det er jo ikke noget nyt, at man har set forskelligt på det og fået nye vinkler og sådan noget. Jeg så en dokumentar omkring, at man først i hvert fald kirken i, jeg kan ikke huske det, om det var 1200-tallet eller sådan noget, hvor djævlen langsomt fik sit indtog i ikonografien og du ved, i... Ja, det kan godt være, det ved jeg ikke noget om. Men altså, Jesus snakker jo om djævlen. Djævlen frister jo Jesus ud i ørkenen. Og nogen bliver dømt til helvedes ild og sådan noget. Ikke? Ja. Der er jo. Men hvad betyder det? Er det sådan et eller andet sted, hvor man der er middelalder og tortur hele tiden? Ikke? Altså, det er der jo nogen. Ja, altså, jeg ved godt, Dan, det gjorde der lidt tålært. Nej, det tror jeg ikke på. Det tror jeg heller ikke, fordi det virker så ekstremt. Ja. Hvad får han ud af det? At torturere ind i evighed, ikke? Nej, jo, hvad er evighed for noget? Altså, det kan vi slet ikke bruge til noget. Nej, ærligt talt. Men der er jo trods alt også det der med, at man sidder jo og tænker, jamen, har man ført et godt liv? Og der har det faktisk, når jeg kigger lidt ud over den generelle befolkning. Altså, skal man følge Bibelen, så ryger vi sgu da alle sammen i helvede. Ej, det er jo, der er jo to historier i Bibelen, ikke? Der er den moralske historie, som er den, hvordan vi skal elske vores næste. Men der er jo den anden store fortælling om tilgivelsen. Ja. Og det vi kalder Jesus forsonende død på korset og sådan noget, ikke? Altså, som gør, at selvom vi er nogle værskvaderhoveder, så er vi Guds elskede børn, ikke? Eller hvordan du nu vil sige det. Ja. Altså, det er jo de to fortællinger, der står hele tiden i Bibelen. Og så skal man vel også bede om tilgivelsen, eller kommer den? Man skal måske nok se i øjnene, hvem man er, i hvert fald, ikke? Jo. Ja. For jeg hæfter mig meget. Jeg har jo selvfølgelig læst Bibelen fra ende til anden, ikke? Og noget af det, der jeg hæfter mig en del med, blandt andet, det var jo det her med, og den er jo meget klasse, det her med, at man kommer ikke i himmerige, det med hele den analogien med kamelens øje, ja. Eller skibsøjet, eller hvad man... Ja, ja. Og der har det lidt sådan, altså vi alle sammen har det måske i virkeligheden, det der med, at vi giver vel ikke nok. Nej, men altså moralen er jo også i den der historie med kamelen og nåløjet, det er jo, ja, for mennesker er det umuligt, men for Gud er alting muligt. Ja, det er rigtigt. Altså det er jo det, der er moralen hele tiden. At hvis man tror, man sådan selv kan gøre sig fortjent til at komme ind i himlen ved at være bedre end de andre, jeg er så from og sådan, så kan man godt gå ned bagerst i køen. Okay, så det er virkelig det handler om, det er en form for erkendelse af, at man er et menneske, ikke? Jo. På godt og ondt, og man er sgu ikke bedre end de andre, når det kommer til stykket. Nej, altså, men det kan jo godt være svært måske at acceptere, at, fordi så er der måske nogen, der går meget op i at leve et fromt liv. Ja, men der er jo ikke, man skal jo gøre sig umage for livets skyld. Altså, det er klart. Ja. Du skal elske de næste, som der står. Ja. Ikke for at komme ind deroppe, men for de næste skyld. Ja. Det er da også let gennemskueligt, tænker jeg. Hvis man kun gør det for at komme op, så er man nok gennemskuet. Det er svært. Ja. Det er svært. Ja. Ja. Ser du nok? Er vi gode nok her i Danmark? Gode nok? Gode nok? Det ved jeg ikke, om vi er. Altså, jeg vil sige, at noget af det, jeg også har lært som præst, det er, at der er faktisk forbløffende meget ordentlighed. Okay. Altså, folk er ordentlige ved hinanden, og folk hjælper hinanden, naboerne, og slår græs, når de er syge, og handler ind, og forhører sig, og besøger hinanden. Og sådan. Det er der enormt meget af.
Så langt de fleste mennesker er jo ordentlige. Ja. Altså. Jamen, det er jo rigtigt. Altså, de er jo ikke engle, eller selvfølgelig tænker de på sig selv. Men altså, der er sådan en ordentlighed, som jeg er imponeret af i virkeligheden. Okay, ja. Det kan du også have ret i, tænker jeg lidt. Ikke? Det er, fordi jeg nu, jeg kan huske over i nabokommunen Halsnæs, der har man Dysekilde. Det er sådan en lille økologisk landsby. Ja, ja. Og der går de rigtig meget op i det der med, at man skal være der for hinanden. De har den der barselspotten, hvor man besøger hinanden, når de er gravide og kommer med mad. Okay. Og de har virkelig gjort det til en dyd. Ja, ja, ja. Hvor man kan se ind i København, jo længere man kommer ind i de her store samfund, synes jeg, jo mindre ved man, hvad andre folk går rundt og laver. Ja, ja. Så er man i sin egen lille trummerum med sin omgang. Man ved ikke engang, hvad de andre i opgangen i virkeligheden går rundt og laver. Man hilser nærmest ikke engang på dem. Altså. Ja, det er i hvert fald ikke meget mere end det. Altså, det er lidt... Ja. Så jeg kan godt forstå, at du vælger en gerning sådan op i et samfund, hvor man... Det er i hvert fald blevet, jeg er blevet glad for det, ikke? Jo. Da jeg flyttede herud, da jeg kom fra København, der tænkte jeg, det overlever vi ikke at komme helt derude på landet, ikke? Og der gik jo ikke tre uger. Så er vi enige om, hvad laver man inde i København, ikke? Altså, er det rigtigt? Her er det strand og skov og søde mennesker og masser af liv. Ja. Ikke? Når man har fået små børn, så kommer man ikke i byen og på bar alligevel. Vel? Nej. Altså, så... Og så er det bliver altså... vi meget hurtigt glade for. Okay. Ja. Og altså, hvad krævede det meget overtagelse fra din side af at få konen flyttet med herop? Nej, det var fint. Okay. Ja. Jamen altså, jeg håber under alle omstændigheder, at du kan få, og det lyder det til, kan få fuld tiden godt ud, efter du går på pension her. Det ved vi, må vi se. Ja. Mm. Jeg vil i hvert fald held og lykke med det. Jo, tak skal du have. Tak skal du have.